Carbon. Det stof alt levende indeholder. Carbon er et stof, som findes i luften, i jorden, i havet og i alt liv på jorden. Det findes i de 4 sfærer: atmosfæren, geosfæren, hydrosfæren og biosfæren. Det bevæger sig gennem de forskellige sfærer i den rejse, der kendes som carbonkredsløbet, som gør liv muligt på jorden. Atmosfæren. Starten på carbonkredsløbet. Atmosfæren består af det, vi normalt omtaler som luft. En løs gruppering af gennemsigtige gasser, hovedsageligt nitrogen, argon og oxygen. Det skaber en effekt, der hedder drivhusgassen, som opvarmer jorden. Uden den vil den gennemsnitlige temperatur falde 33 grader, og liv på vores planet vil være umuligt. Det beskytter også planeten fra solens UV-stråling, som vil dræbe alt liv på jorden. Men hvis der kommer for meget CO2, vil jorden blive for varm, og vi vil uddø på grund af vildere vejr, stigning af vand og varmere klima. Planter ved hjælp af den proces ved navn fotosyntese kan absorbere carbon fra atmosfæren og omdanne den til glukose, den reneste energiform der findes, og vand, H2O. De omdanner glukose som energi om natten ved hjælp af respiration. I respiration omdanner dyr og planter glukose og oxygen til brugbart energi, men med CO2 som restprodukt. De bliver spist af planteædere, som kan omdanne glukose til normalt sukker ved hjælp af respiration. De bliver spist af planteædere, som kan omdanne glukose til normalt sukker ved hjælp af respiration, som i tur bliver spist af rovdyr. Derfor er biosfæren et meget miljøvenligt kredsløb. Men en dag skal alle dyr og planter dø, om det er fra alder, sygdom eller andre dyr. Deres rester bliver nedbrudt af bakterier, som udløser den CO2, der er gemt inde i resterne af dyrene. Jorden er geosfæren. Når en plante eller et dyr dør, så bliver det kulstof frigivet til jorden. Planterne og dyrene bliver til dødt organisk materiale. Når det så bliver lagret i lang tid, f.eks. under havet, så bliver det til fossile brændstoffer. Fossile brændstoffer er olie og kul, og når det bliver brændt af mennesker, kan det blive brugt som energi, men frigiver CO2 ud i atmosfæren. 90% af alt carbon er i havene. Vand har et stort overfladeareal, så det kan optage en masse CO2 fra atmosfæren. Det kan endda optage mere CO2, når det er koldt, ligesom i polarcirklerne. Så nu hvor havene bliver varmere, bliver frigivet mere CO2 i atmosfæren, som skaber en større drivhuseffekt. Carbon er rundt om os, beskytter os og er en del af os. Det er en del af vores planet og har altid været det, men vi skal huske ikke at tage mere end vi har brug for, og ikke spilde denne livgivende gave.